Øvelser, mit navn er Tobias, og byder hjertelig velkommen til den her lille korte video, som egentlig bare er en lille info-video. Jeg skal lige passe på med, hvad jeg siger, fordi den her video, den skal fandme ikke blive taget ned. Kort sagt, jeg er desværre nødt til at holde en pause med YouTube i det, der svarer til lidt over 2 måneder. Det er ikke med min gode vilje overhovedet, det skal I bare vide, og jeg stopper ikke på YouTube. Lad os tage den fra begyndelsen af. Matheus han lavede en video, som hedder Verdens Største Lydbetintest, hvor han kort sagt smager på alle konfirmationsdrikker og brækker sig en gang imellem i videoerne. Jonathan er, vi valgte så, at vi ville lave den samme video som ham, bare hvor vi overgik ham. Jeg havde planlagt, at til sidste videoen, der ville jeg gå ud og brække mig, bare fordi det kunne være lidt content. Og jeg tænkte, at videoen bliver nok ikke taget ned, på grund af, at Matheus han har jo lavet den samme video, hvor han også knækkede sig og sådan noget, så jeg tænkte, YouTube kan ikke have noget problem med det, tænkte jeg. Altså når man laver YouTube ligesom jeg gør, så er der selvfølgelig noget indhold, du ikke må uploade til YouTube. Det vil sige, at hvis du får 3 strikes på din YouTube-kanal inden for 90 dage, så bliver din kanal slettet. Som I kan regne ud, så jeg har desværre fået 2 strikes lige nu, hvilket betyder, at jeg har 1 strike for, at min kanal den kan blive slettet for altid, og det gælder også mine videoer. Det vil jeg virkelig ikke have. Jeg skal igen lige passe på med, hvad jeg siger, fordi vi kan ikke have YouTube, de tager videoen ud. Ja, jeg har fået 2 strikes, hvilket betyder, at jeg desværre er nødt til at holde en pause med YouTube. Det er ikke med min gode vilje overhovedet, det skal jeg bare vide, og jeg stopper ikke på YouTube. Jeg kommer stadig til at lave videoer herhjemmefra fra mit værelse og fra mit hjem af. De bliver først bare uploadet om cirka 2 måneder. Mine strikes, de er færdige, eller de udløber den 13. juli, hvilket vil sige fra den 13. juli af. I sommerferien, der kommer jeg til at uploade igen. Så I kan forvente, at til sommer, der kommer der en masse fede videoer. Altså en masse fede videoer. Jeg kan virkelig godt love, at de er fucking fede. Jeg har allerede filmet et par stykker af dem, og jeg skal filme en masse andre. Jeg glæder mig så meget til, at I kan se dem. Jeg håber, at vi bliver hængende på kanalen og fortsætter med at følge mig. Vi lige kommer op på 230 subscribers. Det er jeg sindssygt taknemmelig for. Altså over 200 subs, det er fandme meget for mig. Når man tager det ud, som jeg gjorde, med filme sin telefon eller med sin iPad, til nu at have en kanal med 230 subs. Det er jeg meget glad for. Jeg håber, at vi bliver hængende på min kanal, for det vil betyde sindssygt meget for mig. Ja, vi ses om cirka 2 måneder. Adios amigos.